Ja. Den 11. oktober på Nørrebros Teater, der er Nørrebro United klar til at stå på mål for verdens børn. Og det bliver et musikalsk comedy show i verdensklasse. Men er du klar til at stå på mål for verdens børn? Ja. Yeah. Er du klar? Ja. Fedt. Nej, mand. Han reddede lige med ansigtet, mand. Det var... Er du okay? Hallo? Er du okay? Yeah! Ja, den unge mand, han tager sig lige en lur. Det ungdommen kan i dag. De kan sove hele tiden. Ja. Men den 11. oktober, Nørrebro United, du kan opleve Frank Hvam, Shaka Loveless, Rune Klan, hvor fandte Lars Hjortshøj. Men der er så meget gramfitterknas i den goodie bag. Så det bliver deft. Jeg ved ikke, hvad det betyder, men jeg håber, vi ses. Hej. For satan.